tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gjelding og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Vi sender jo direkte fra Nationalmuseet, og vi er i dag nået til en fantastisk periode, nemlig de swingende 1930'ere. Så er der halløj og fest i gaden, byen er fuld af swing. Højt humør og jazzmusik til maden, byen er fuld af swing. Fest og hurl om hej på promenaden, byen er fuld af swing. Nu er det opfald, nu trop, nu er det dans uden stop. Byen er fuld af swing. Ding-li-ding, ding-li-ding, ding-li-ding-ding. Swing, pjatter, pjatter og lystigt omkring. Ding-li-ding, ding-li-ding, ding-li-ding-ding. Se nu og kom i swing. Så er der halløj og fest i gaden. Byen er fuld af swing. Dans med mig på promenaden. Sikke en herlig ting. Dans på mig på promenaden. Sikke en herlig ting. Nu er det opfald, nu trop, nu er det dans uden stop. Byen er fuld af swing. Ja, byen var fuld af swing, men det var nu ellers ikke kun en festlig tid. For i USA, ja, der var det gået sådan, at USA havde tabt alle sine penge i 1929. Så hele verden var i krise. Mange var blevet arbejdsløse, og når de ikke rigtig havde råd til at købe varer, ja, så var der meget, der gik i stå. Faktisk, så var hver tredje dansker arbejdsløs, så det var virkelig mange. På landet gik det også dårligt, for prisen på korn faldt, og så kunne bønderne ikke få det hele til at hænge sammen længere. Inde i byen gik dem, der havde råd. De gik ud for at feste og danse og glemme alle problemerne. Og på en restaurant midt i København, der sad der en sjov mand med cigar. Han hed Leo Mathisen. Leo Mathisen, han voksede op med en drøm om at blive noget ved musikken. Lad være med det, sagde hans far. Du skal hellere blive noget med handel. Ah, det vidste Leo Mathisen ikke rigtigt, om han ville. Men han måtte prøve at gøre faren glad og sig selv, så derfor så kom han i lære i en musikhandel i Gravengårds Musikhandel i København. Og derinde, der stiftede han bekendtskab med meget ny jazzmusik fra USA. Der kom nemlig guldalderjazz. Han fik også sit eget orkester, og flere begyndte at høre musik i radioen. Og der kom radioavis. Det havde man ikke haft før. Nu kunne folk høre nyheder og ikke kun læse dem. Når radioavisen var slut, så kunne man høre hele Danmarks fitnesstræner, som hed Kaptajn Jespersen. Han sagde, vi kalder nu på de modløse, de trætte og de sløve og sløje. Nu vil vi begynde dette opbygningsarbejde. Et stort skridt mellem fødderne. Sådan knæene strakte, rank dem, rejs dem, bøj kroppen fremad og få fat i begge smalben. Så stod folk rundt i stuerne og lavede gymnastik, sådan som Kaptajn Jespersen gerne ville have det. Og vinkelsvinge, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja, det var helt utroligt. De sagde herr og fru og de til læreren, når de var i skole, altså børnene. Og der var både mundtlig og skriftlig afhøring. Pigerne, de havde håndgerning. Så lærte de at lave alverdens ting til hjemmet og reparere tøj, for i mange familier havde man ikke råd til at købe tøj. Så galt det jo om at kunne reparere det gamle. Drengene, ja, de havde sløjt. Så kunne de lære at lave nyttige ting til hjemmet, for dengang, der kørte man ikke bare ud om lørdagen og købte alt det, man manglede. Derfor var det vigtigt at kunne lave tingene selv og reparere dem, når de gik i stykker. Danmark havde fået en ny statsminister. Han hed Thorvald Stauning. Det er ham, du kan se her. Han var egentlig udlært i at sortere cigarer. Men Stauning, han ville gerne gøre det godt for folket, men det kneb med pengene, og tiderne blev sværere og sværere. Stauning, han prøvede at løse landets problemer, og han inviterede nogle politikere hjem
i sin egen lejlighed i Kanslergade i København. Her lagde de nogle planer, der skulle hjælpe Danmark. Det hed Kanslergadeforliget. Planerne skulle blandt andet sørge for at hjælpe bønderne, så de bedre kunne sælge deres varer. Og så skulle de give gode regler til de handicappede og gratis lægehjælp til alle og bedre hjælp til de arbejdsløse. De aftalte også at bygge nye broer og huse og skoler i hele landet. Og det var en rigtig god idé, som gav arbejde til mange. Staunings motto var Stauning eller kaos! Her kan du se, hvordan en af de nye broer blev indviet. Det var Lillebæltsbroen, altså den vi i dag kalder den gamle Lillebæltsbro. Den blev bygget i 1930'erne, og den var topmoderne. Både tog og biler kunne køre over den, og det var godt, for nu var der mere end 100.000 danskere, der havde bil. Og de var efterhånden trætte af at skulle sejle, hver gang de skulle fra Jylland til Fyn eller omvendt. Der var en kæmpe folkefest, da Lillebæltsbroen stod færdig, og både kong Christian den 10. og Stauning var med til at åbne den nye, flotte bro. Der kom også nye tog, og de var hurtige som lynet. Derfor så kaldte man dem lyntog. De kunne køre 120 km i timen, og det var helt vildt. Nu kunne man komme meget hurtigere gennem landet. Tju, hej, hvor det gik. Byen er fuld af swing. Badu, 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 ja, byen var virkelig fuld af swing. Og Lillebæltsbroen, ja, det var jo herovre mellem Fyn og Jylland, at den blev åbnet. Og Kanslergadeforliget, det var jo i Kanslergade her i København. Og jeg tror faktisk, vi har vores reporter på plads i Kanslergade. Er du på plads? Hallo? Reporter, er du med os fra Kanslergade? 1930'erne var en svær tid. Danmark var i krise. Ja, faktisk var hele verden i krise, efter at USA havde mistet alle deres penge i 1929. Og det folk gjorde for at klare krisen, det var, de gik i byen, hyggede sig og gik på bar og lyttede blandt andet til en meget berømt swingpianist, som hed Leo Mathisen. Fest og spas, når Leo gav den fuld gas. Alle var vilde med ham. Se sidste nat, klokken 5, bankede det på døren til min lille hjem. Jeg stod op og lukkede ind. 24 røvere med 10 flasker til. De sagde, gamle dag, se du heller også gå med din seng. For ellers bliver du skudt, og vi skal nemlig have en lille hul. Leo Mathisen havde altid en festlig happening klar i ærmet. Her er det meget vigtigt, når jeg siger, drak de, at alle skal svare, drak de. Skal vi prøve igen? 1, 2, og 1, 2, 3, så drak de. De der kraft ind, de blev fulde, og alle de 24 røvere. Og jeg skrabbede ind 100.000 kroner og en halv flaske gin. Og nu steg her med samme tegnet rej, og de 24 røvere. Hans swingende orkester blev berømt, ikke kun i Danmark, men også i Sverige og lidt i Tyskland. Giv en hånd til mit orkester! Leo Mathisen var kendt for sine sjove og ret spændende sange, for eksempel den, der hed Take it easy, boy, boy, go to your home, smoke a cigar. Folk swingede med, og de sang også med, men der var også stadig mange problemer. Take it easy! 1, 2, 3! Jazzmusikken var så hot, at alle rockede med. Hey,
Har de hørt, at hver tredje dansker er arbejdsløs? Nej, det siger de ikke. Jo, det skyldes jo de lave kornpriser og sådan. Der er ingen, der kan tjene penge mere. Det er jo noget værre noget, det går ud over hele samfundet. Åh, den krise, den krise, skål. Ja, skål. Gud, sig mig engang. Lur mig, om ikke det er Stavning, der sidder derovre? Danmarks statsminister hed Thorvald Stauning, og han var en festlig fyr med stort skæg. Han kunne godt se, at der var kæmpe krise, og han tænkte, hvordan skal jeg få løst den her krise? Og så snakkede han med mange af de andre politikere. Og til sidst, ja, så endte han simpelthen med at invitere dem hjem, der hvor han boede. Og han boede faktisk lige her i den her gade, som hedder Kanslergade. Og der sørgede han for, at de fik en masse dejlige ting at spise og drikke, indtil de blev enige om en aftale, der kunne løse alle landets problemer. Og den aftale, den hed Kanslergadeforliget. To be or not to be, that's my question, but not to me, because I always love you just the way I do. I see that you're the one. Og Stauning? Ja, han elskede at gå i byen. Nogle gange gik han endda på jazzbar og gemte sig i et mørkt hjørne sammen med nogle smukke kvinder. Hvad er det egentlig, de ønsker at gennemføre med Kanslergade for livet? Reformer. Vi skal have danskerne i arbejde. Vi skal bygge jernbaner, vi skal bygge broer og meget andet. Tror de selv, det kan lade sig gøre? Hele landet er jo i krise. Ja, ja, lille de. Stavning eller kaos. Kanslergadeforliget. Ja, med Kanslergadeforliget ville Stavning løse Danmarks problemer, blandt andet ved at bygge nye veje, få nye tog og bygge nye broer. En af dem, det er den, vi i dag kalder den gamle Lillebæltsbro fra 1935. Det var ikke alle problemer, der blev løst, og ude i verden var der også problemer. Blandt andet i Tyskland, der var kommet en ny leder, der hed Hitler. Han havde mange onde planer. Blandt andet ville han skaffe sig af med alle jøder. And now, ladies and gentlemen, Hotspot Blue! Der kom også nye danse til Danmark. De kom fra USA, og folk elskede dem. Jeg er ud af landet. Hvorfor er du det? Jamen, jeg er jøde. Og hvad så? Jamen, tyskerne er jøderne. De sætter dem i koncentration. Det kan man da ikke bare, fordi jøder er andet folk. Jamen, de hitler nød af nazisterne. De gør jo nok det, hvor det passer dem. Ja, jamen, de kommer ikke her til landet. Men det bliver det ikke mere. Og mens jøderne fik travlt med at flygte, inden Hitler kom, svingede folk sig gennem 30'erne. Ja, det var ikke ufarligt at være jøde i 30'erne. Og danskerne, ja, hvad gjorde de? Der var krise, så de holdt fest, og de dansede, og de svingede på livet løs. Leo Mathisen blev en af de musikere, sammen med Svend Asmussen og Ib Glindemann, som spillede det, man kalder dansk guldalderjazz. Og når Leo Mathisen spillede jazz, så gav danserne den gas. Jo vildere, jo bedre.
Sådan gik det til, at folk blev helt pjattede med swing. De blev faktisk swing-pjatter. Og ja, jeg tror da egentlig også godt, jeg kunne tage et par små fikse dansetrin. Haha! Badu badu! Badu badu! Badu badu! Badu badu! Badu badu! Tak til vores reporter her direkte med os fra Kanslergade. Det her, det er en bus. En teknobus. Ja, altså ikke sådan en bus, hvor der spilles høj techno, sådan siger du. Men en bus er mærket techno. Og techno, ja, det var dansk legetøj, som begyndte at blive lavet i 1930'erne. Der boede nemlig en blikkenslar i Vandløse. Han hed Sigumfeldt. Og han begyndte at lave bliklegetøj og små byggesæt, som han solgte til børnene. Og det blev efterhånden til en helt lille fabrik. Og efterhånden begyndte han at lave mere legetøj, som det, du kan se her. Allerede efter 2 år modtog han en pris for at have lavet noget af Danmarks allerbedste legetøj. Techno lavede legetøjsbiler, de lavede tog og modelfly, og børn i hele Danmark var vilde med det nye legetøj. Til sidst havde Techno mere end 200 ansatte, og de lavede mere end 1 million legetøjsbiler om året. Techno endte med at sælge legetøj til hele verden, og i dag er de gamle Techno-biler en formue værd, og det er fordi de er så mega fede. Danmark havde også fået en forfatter, som var meget, meget berømt. Hun hed Karen Blixen, det er hende, du kan se her. Hun kom fra Rungsted i Nordsjælland, og som voksen havde hun haft en kaffefarm i Afrika. Hun havde skrevet mange kloge bøger og fortællinger og digte, og hendes eventyrlige fortællinger, 7 fantastiske fortællinger og Min afrikanske farm, blev berømte i hele verden. Og imens Sigumfeldt lavede legetøj, og Karen Blixen skrev bøger, ja, så var der en mejerist heroppe i Rønbjerg ved Løgstør. Han fik en knaldgod idé. Han ville lave is. Og så hedder han endda Sigurd, ligesom mig. Sigurd Sørensen og hans kone Jenny købte et mejeri i Thisted. Det var et mejeri, der ellers kun havde lavet mælk og fløde og smør og sådan noget. Men nu skulle de altså til at lave is. Og de begyndte at lave den lækreste flødeis, man kunne forestille sig. Og man kan faktisk stadig købe den mange steder. Den kom til at hedde både Polaris og Premiereis. Der kom også noget andet nyt til Danmark, som var lækkert, nemlig Pollex-chokolade. Og imens alle de søde og dejlige ting kom til verden, ja, der var der mange mennesker, der havde det problem, at de faktisk hverken havde råd til at købe is eller Pollex-chokolade, for de havde ikke ret mange penge. Det var hårde tider, og så var der ovenikøbet en ny trussel på vej. Den nye trussel kom fra Tyskland, for i Tyskland var der kommet en ny leder. Han hed Hitler. Han var nazist, og han havde onde planer imod Danmark. Det skal jeg fortælle dig om i næste afsnit af Sigurd fortæller Danmarks historie. Ja, folk gik ud i byen og festede og morede sig i 30'erne, fordi der var krise og de var fattige. Men hvad vil du egentlig gøre, hvis du var fattig? Vil du gå ud og more dig? Eller vil du blive hjemme og spare penge sammen? Og hvordan ville du reagere, hvis du pludselig fik at vide, at der var nogen på vej fra et andet land, som ville indtage dit land? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gelling og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgen.